Ja, så har vi fundet endnu to deltagere her til DHL-stafetten, og vi kunne naturligvis godt tænke at spørge jer, hvad I hedder og hvor I kommer fra. Jeg hedder Susanne, jeg kommer fra Svendborg Kommune. Ja. Og jeg hedder Lisa, jeg kommer også fra Svendborg Kommune. Okay. Jamen, hvordan kan det egentlig være, at I stiller op til DHL-stafetten? Jeg gør det for, jeg lever normalt i det daglige, men jeg vil gerne være med til at løbe sammen med nogle kollegaer for at have en god fælles oplevelse. Ja. Jamen, det gør jeg, fordi at, jeg synes, at vi i Svendborg Kommune skulle have været lidt mere aktive, så derfor har vi fået meldt to hold til DHL-stafetten. Super. Og det er jo et godt socialt arrangement. Ja. Jamen, så kunne vi så til sidst godt tænke os at høre, hvad I egentlig synes om DHL-stafetten. Jeg synes, det har været en fantastisk dag. Jeg synes, det er fantastisk, det der med, at man også laver lidt mad bagefter, og at det bliver en stafet, så vi kan komme ud og hæppe vores kollegaer. Det er meget sjovere end at løbe selv sådan en aften her, og så er det så hyggeligt at sidde her på græsset bagefter. Ja, super. Jamen, det er første gang, jeg har været med, og jeg synes faktisk, det har været en rigtig positiv oplevelse. Også fordi, at hvis man er lidt konkurrence-minded, så kommer man jo lidt til den og laver nogle gode tider. Og det synes jeg, vi har gjort alle sammen i dag og har givet os fuldt ud. Så det var en fed oplevelse at være med til. Super. Jamen, vi siger tak for interviewet, og vi ønsker jer en fortsat god aften.